Her er en kort infovideo omkring Scanterms smart radiator. Vi tager udgangspunkt i en LTI 4500. Det kan også være en LTI 8500. Princippet er det samme. Det er kun dimensionen og kapaciteten på dem. Vi har åbnet bagsiden her. Der er noget drænslange, som er til at montere på en drypbakke. Her bruger man kun i tilfælde af, at man kan køle. Der er et par fødder med, bruger man kun i tilfælde af, at man ønsker, at den skal stå direkte på gulvet. De fleste vælger dog at bruge de her vægbeslag, som hægtes på her. Og der er også skruer og plugs med til dem. Selve kommunikationen med den her smart radiator, det foregår enten via fjernbetjening, display i toppen, eller et Wi-Fi-modul. Wi-Fi-modulet, det sidder med en magnet. Hvis man ønsker at benytte det, så skal man sætte det udvendigt. Er det en stålkasse, så vil det ikke have dækning, hvis man lægger det indvendigt i enheden. Ledningen kører man bare op i bunden. Så er der en fordeler her, hvor man lige skiller det her stik af, og så kobler Wi-Fi-modulet på. Der er 230 volt tilslutning i, nu er det for bagsiden, men når du ser for fronten af, så vil det være i højre side. Det skal dog siges, at der er en gennemføring, hvis ikke det er muligt at lave el-tilslutningen i højre side. Omkring vandtilslutningen, der har vi en motorventil. Når du ser fra fronten, så vil det være i venstre side. Den er som standard med bypass, sådan at det er varmt med det samme, når radiatoren starter. Det er en dum idé at bruge det, når der blandt andet er fjernvarme. Så skal man vende ventilen. Man løsner bare unioneren og vender 180 grader stadigvæk med motorventilen i top. Så er der ikke bypass længere.